Velkommen, agent Miao. Du har fået en tophemmelig mission. Du skal lave 7 sekunders udfordringen med Casey hemmelig agent. Så er det nu. Hurtigere end agent Miao? Eller var det en total katastrofe? Fortæl os, hvor hurtigt du var i kommentarfeltet nedenfor. Se KC Hemmelig Agent og find flere sjove videoer på vores YouTube-kanal og i Disney Channel-app.